Det må jeg gerne. Det tror jeg godt. Er det i legehuset? Er det ikke for alle sammen? Jo, alle må være med. Hvem siger, at du ikke må lege? Så sig til Elvira og Victoria, at alle må være med. Ja, og ellers så kommer jeg lige ned og skælder dem ud. Kan du sige til dem? Ja, lad os lige med, så kommer vi sige, kun en voksen, der må lege. Karl. Og så Karl. Karl på der. Jeg ser bare venter på, at han laver det her. Ja, det gør han nemlig også. Det gør han lige om lidt. Karl? Karl på så. Nej. Kan du gøre det? Kan du komme med? Ja. Det må hun ikke, vel? Hun heller ikke. I er da nogle værre nogen. Kan du ikke sige til, nu skal det jeg som 4 år. Først når de voksne er færdige med kære, så Det er så ærgerligt for jer, at jeg har fået en lillebror, der tager al opmærksomheden. Nej. Nej. Ja, flasker så lidt. Ah. Ah. Nej. Så i aften har jeg siddet ved sovn, så Ja. Tak. han har lavet. Tak. Ja. Ja. Aha.